altså. Vi mangler bare noget klem på den gode gamle Volvo 810'er. Det er overkøbt kun i 800. Simon, der har kørt med den, han og Torleif og Tor Bjørn her. Hej, der har vi sgu Peter Jessen. For satan da. Vi stopper lige musikken. Han har taget søster med i dag. Hej Peter. Søster Lystig. Ja, nu tager du det hele modfyr. Yes. Hvor er du på vej hen? I baren? Nej, nu kommer han og slår. Nu kommer. Men Lars Holm, vi nærmer her Amagerøs Ford 9600.